Altså, til lige til, når du har vel filmet hele skiden. Kom her, basse mænd. Tættere på kranker. Tættere på Dr. Kranker. Kom så. Jeg vil gerne tætte på dig, men du skal ikke sidde og holde dig. Nå, hvor skal jeg holde? Jeg kan ikke sidde sådan her. Jo, sådan der. Sådan klemt inde. Det duer da ikke. Jeg vil så lave en scene, du filmer mig nede. 130 mennesker? 130 mennesker fandt ud af. Så det er pisse sjovt. Jeg er glad. Jeg tror, at det ryster nogle ting på plads for alle folk at se, hvad det er, vi har arbejdet med herinde i de sidste halvanden måneder, tror jeg, efterhånden vi har været i gang med at lave en plan for det her. Så det er også rart at kunne præsentere det endelig for så mange mennesker, og se, at det bliver taget så godt imod det. Der er god energi. Det er der. God energi helt meget rundt, synes jeg. Så det synes jeg noget om, der er løsluppet med energi før. Så der er løsluppet stemning. Ja. Uffe går og siger det her med, at vi bygger flyet, mens vi flyver i det. Det synes jeg er meget rigtigt, men vi er glade for, at der ikke blev udskrevet valg i tirsdag, så jeg siger sådan. Det er et godt billede på det. Ja, det er et godt billede på det. Ej, vi er meget, meget mere klar, end vi var bare for 5 dage siden, ja. Så det går lynhårdt, og vi skal nok blive fuldstændig klar. Hver dag er vi mere klar. Hver dag er vi mere klar. Det er en fed oplevelse at sidde og udvikle på de her ting, og så også mærke den energi, der er helt vejen rundt. Vi er både frivillige, og det synes jeg bare giver et fedt arbejdsmiljø også. Så det har været en kæmpe, kæmpe oplevelse. Men det bliver altså nogle lange arbejdsdage med de her to gutter, det kan det altså godt. det er bagsiden af medaljen, det er klart. Når man har en arbejdsuge på 80 timer, så er det i hvert fald fedt, at det er noget, man brænder for. Og det er, som Troels siger, så det kan han mærke med alle dem, han arbejder med, at de har hjertet på rette sted, og det er pisse vigtigt. Og sådan er det sgu. Det er jo ikke, hvis man lagde 80 timer i noget, som man egentlig ikke rigtig troede på, så ville det sikkert være pisse trist, ikke? Men sådan er det bare ikke her, altså, det er, fordi vi ved det sgu, så er det en smal sag, jo. Eller smal sag. Det er stadig mange timer. Ja. Stille og roligt. Sådan. Lige 80 timer i stedet. Ej, det er sgu fedt at arbejde sammen med så gode mennesker. Jeg har aldrig nogensinde arbejdet sammen med så gode mennesker før overhovedet. Det kører sgu. Du må bare sætte nogle navne på der. Hvad kan det? Jamen, ingen nævn, og ingen glemt. Er det ikke sådan, at sige det? En anderledes kampagne. Noget, der de ikke har set før. Vi har ikke nogen fokusgrupper eller noget. Vi kigger lidt på, hvad de andre gør, og så gør vi det modsatte. Og det er egentlig sådan lidt vores sjæl og vores ånd. Så vi gør det på en anden måde. Det Johnny Party, det bliver den vildeste valgfestival, simpelthen. En stor valgfest-tur, hvor vi skal rundt i... Vi starter i Skagen, starter på toppen af Danmark, ikke? Ja, kigger. Og så skal vi til Aalborg, og vi skal til Aarhus, vi skal til Esbjerg, vi skal til Odense, vi skal til København. Ja, Roskilde også. Roskilde. Endelig ikke glemme. Og der kommer nogle fede bands, nogle virkelig, virkelig fede bands. Der bliver politisk talkshow med Uffe og spidskandidaterne fra de forskellige store kredse. Og der kommer nogle bæredygtige iværksættere ind, som skal fortælle om deres initiativer. Og så er der mulighed for at mingle med politikerne og få noget god mad bagefter og så videre. Det bliver et show. Det bliver en fest. Ja, det gør det. Det gør det. Det gør det. Det gør det. Ja, ja, det kommer ind. 3%. 3%. Jeg kan mærke det lige her i maven. Lige i mausen. Vi bliver målt godt nu. Den højeste måling har været 2,6%. Det er jo flot altså. Så endnu om 16 mandater forleden. 17 står der i kommunikationsplanen faktisk. Ja, det er det, vi skal op og nå, så vi har lidt travlt faktisk. Fingers crossed, det er selvfølgelig altid svært at... Jeg vil sige, der er en blinker smiley på os. Semikolon streg, og så lige en halv parentes. Gør den sådan der. Det er selvfølgelig svært at helvede sig, men at lancere en ny parti, men vi er håbefulde. Ja, det må vi skal i gang i. Kom ind i billedet, altså. Det kan vi lige snakke om senere. Nå, jubel dog. Det var så lige sekretæren.